Er du bange for at skulle bo med mig? Nej. Nej, det er jeg ikke. Jeg kan jo finde på at rode lidt. Ja. Okay, jeg prøver at vente noget. Kom mig på. Kan du frygte, at jeg kommer til at blive taget på dig? Ja, det kan jeg. Det er mere det. Det er meget godt. Det er meget sundt. At gå og være lidt bange for det, tror jeg. Ja, det kan godt være. Så kan du mærke, at du lever. Styr. Det kan jeg godt mærke på. Jeg har aldrig drømt om, og jeg har aldrig tænkt på, at jeg skulle være andet end fodboldspiller. Men jeg føler lidt, at jeg har været uddannet i 6-7 år, og ikke haft et liv ved siden af fodbold. Det er ligesom det, mit formål har været. Når jeg tænker tilbage på det, så er det ikke det, der gør mig lykkelig, og det er ikke det, der ligesom har gjort mig glad og gjort mig tilfreds. Laver du Simba? Jeg gør ikke noget skønt. Nej. Jo, det skal jeg. Ikke noget, vi skal have brændende. Jeg vil lave Simba. Jeg vil ikke. Du skal. Nej, nej. Jo, det skal jeg ikke lade være. Åh, nej. Det var lige ved at rinde munden på mig, jo. Du har mig heldigvis ikke så meget på. Det er jo løgn, jo. Nej. Du fucking pænser fyldt i dag, jo. Du siger, det ikke er meget. Det skulle da være fucking meget. Lukker du døren til? Jeg skal lige trække vejret. Du ligner en, der skal til at græde. Hva? Jeg er ikke imod til det. Nej, hvorfor er du egentlig så dårlig nu? Hva? Fordi. Hvorfor? Det ved du ikke. Jeg gider bare ikke. Nej, du er meget dårlig nu. Men jeg kan slet ikke forstå, hvad der sker lige nu. Jeg har glædet mig til det loppemarked. Jeg troede, at vi skulle på loppemarked og hygge og sælge ting og sådan noget. Nu står du der og er sur. Jeg skal virkelig tælle til 10, inden jeg går om bord. Det, jeg bedst kan lide ved Ida, det, jeg kan lide hende allermest for, det er, at hun er så ægte, og hun er så bestemt og siger sin mening. Jeg føler, at der inden for det sidste sådan halve år af mit liv er sket så mange ting. For eksempel bare det at være i et parforhold, hvor vi bor sammen, og vi besøger vores familie sammen, og vi har et sommerhus og en hund sammen og en bil, og laver fælles ting, som at tage til Pampida og sådan noget. Som virkelig ikke er noget, jeg har gjort før nogensinde i hele mit liv. Jeg tror bare, at jeg føler, at sådan, grundsøjlen i min person på en eller anden måde er faldet lidt sammen. Hvorfor gør du det der nu? Hvorfor har du ikke startet med det, så vi aftalte? Det der tager 1000 meget længere tid. Så, grillmester, nu går du. Jeg er i forvejen et menneske, som meget godt kan lide, at tingene er, som de altid har været. Og hvis der sker ændringer, så skal det ske på en meget stille og rolig, sådan en næsten altså sådan børnepædagogisk-agtig måde. Og sådan bliver hurtigt stresset og bliver hurtigt irritabel. Og det bliver så sådan en lidt en dårlig spiral, fordi jeg kan egentlig ikke lide mig selv, når jeg er sådan. Og så får jeg dårlig samvittighed, og så bliver jeg sådan en tænkemus. Så går jeg rundt, og så tænker jeg, og er sådan lidt flov på en eller anden måde, og bliver hurtigt sådan ængstelig og ked af det, og sådan nogle ting. Kæft, jeg elsker så fjernsyn. Nej, det er sådan. Jeg tror, det som jeg bedst kan lide ved dig, er, at du er så rolig og så tålmodig, så du også gør mig rolig. For jeg føler altid, at jeg er sådan en, der svæver lidt over jorden. Bare en lille smule. Sådan sidrer lidt. Mm. Og du er altid sådan en, der er plantet meget, meget tungt på jorden. Mm. Og jeg kan godt lide, at så, når jeg svæver allermest, så kan blive rolig, når jeg er sammen med dig. Og du er meget, det er noget, det er, som jeg allerbedst kan lide med dig, tror jeg. Au, for helvede. Hvad laver du? Ej. Au, det gør ondt. Altså, jeg føler aldrig, jeg har mødt en som Ida. Det er bare sådan en følelse, at ved at være sammen med Ida, så bliver jeg endnu mere mig selv også, synes jeg.